Så fik du så i stedet en karriere, kan man så sige, i menighedsrådet. Ja, det kan man måske nok sige. Så men, du jo altid har brug for en ildsjæl. Ja, altså jeg føler mig ikke selv som, at det er en karriere, jeg gør. Altså jeg føler, at jeg gør et stykke arbejde for sovens beboere. Det er det, der... Og så kan jeg sige, den bedste ting, ja. Altså jeg er glad ved at være menighedsråd, men det, jeg brænder allermest for, det er nok personalet. Fordi jeg er personale... Altså, står for, ja, kontaktpersonen og står for personalet, og det er nok det. Der er du faktisk arbejdsleder? Det er jeg, ja. Og det er, ja. Og det er også, fordi jeg har tiden. Jeg kan være der. Og jeg er der meget. Og det får jeg jo så igen på en eller anden måde. Så det er jeg utrolig glad med. Hvor meget må et menighedsråd gøre sådan i økonomisk forstand på egen hånd? Helt egen hånd? Rigtig meget. Stort set det hele. Altså økonomisk sætter stiftet jo ikke nogen begrænsninger på. Vi har kun en begrænsning i forhold til projekter, der eventuelt skal godkendes. Og så er det klart, at menighedsråd skal jo holde sig for øje, at det, de nu er sat i verden til, det er at varetage sognets interesser og danne den bedst mulige ramme for kirken i sognet. Så menighedsrådets formål eller hovedopgave er ikke at gøre noget, der ligger sådan ret meget uden for sognegrænsen. Men det gør man heller ikke. Altså det er et lokalt anliggende, man er sat i verden til, og det er også sådan, det bliver bestyret af menighedsrådene.